apocalypse. Halløjs igen, det er til 1400 her. Vi er klar med noget mere Apex Legends. Vi kæmper stadig for at få nogle wins og kills og alt det der. Men igen, som jeg sagde i forrige video, jeg er ikke sindssygt god til det her spil. Men altså øvelse gør mester. Det håber jeg da i hvert fald. Så lad os se her. Jeg er tredje vælger. Nej, jeg er anden vælger. The ring is one hell of a beast. Experiences, you'll sit back and say, oh yeah, I remember that. We'll win this thing together. Semper Fi or die. If you're with me, I'm with you. Fedt skin, egentlig. Jeg er selvfølgelig blå skin på grund af min YouTube-kanal. Jeg har lige fået lavet dem på bandet på Bangalore. Introducing your champion. Okay, jeg vælger. Ja. Sammen med 1100 eller andre. Så er det 117 andre, der også gerne vil lande der. Sådan et tankevækkende, at det gør det. Au. Det gjorde ondt. Jeg skal prøve at se, om billedet bliver recovered overhovedet. Selvfølgelig, man kan bare lade sig dø. Åh, gud. Vi prøver bare igen. Igen, så vil jeg sige, at jeg ikke hej til det her. Plads nummer 19. Det er dejligt. Det er dejligt. Prøver bare igen. Dem der som gerne vil add mig på PlayStation, I skal bare være opmærksom på, at jeg spiller mest om aftenen, det vil sige en gang efter klokken cirka 21. Det er sådan en dag, jeg har en stor tid til at kunne sidde og spille en gang imellem, og måske også en gang imellem om i formiddagstimerne. Men se mig venner, jeg må skrive hvem I er, og
hvornår I spiller, og så må vi se på det. Og så vi kan hjælpe hinanden igennem det her krigshelvede. Skal vi se. Nå. Sidste vælger. Sådan der. Ligesom den gang i folkeskolen, når man skulle spille fodbold. Watch your side and never quit. All right, pal. Safety's off. Weapons free. Jump Bastner, sådan, så kan jeg få lov til at bestemme, hvor vi skal lande. Men ikke fordi jeg ikke tror, man skal lande nogle bestemte steder, men Introducing your champion. Jeg synes bare lige at kaste sig midt i en krig med det samme. Det kan godt gøre nas. I'm the jump master. Ready up. Det er godt midt over en dag. Hvad skal vi sige? Hvad skal vi gøre? Hvad kan vi sige? Hvad kan vi sige? Vi prøver at se, hvordan der hopper folk her. Jeg hopper den vej der. Let's touch down here. Okay. Jets, we're dropping hot. Jeg prøver i hvert fald at sikre så meget som muligt efter stedet. Jeg skal kaste mig granater. Den er ovenpå. Stuck. Goddammit. Det er ikke godt alligevel. Ring's not close. Hustle up. Hvordan? Der er plads lidt mere igen. Så skal vi se. Der. Shotgun. Let's check out this area.
Commander appointed. New kill leader. Watch your six. Vi skal have lidt op her. Great. Rings not far. Attention, the kill leader has been eliminated. Mm-hmm. 10 seconds, the ring's just ahead. Yeah, jeg hører dig. Vi gør, hvad vi kan. It's on, ring's moving. Sådan mere. Nej, jeg skal selvfølgelig lige huske på. Extended light magazine here. Level 2. Listen up, I'm calling a lifeline package in. Attention. Delivery care package. Looks like a care package is coming. Sådan. Sørens der også. Øv. Det går bare ikke særlig godt for mig lige at være i det her spil. Hvis der er nogen, der har nogle gode fifs eller pointers og sådan noget, så må I selvfølgelig gerne skrive det ned i kommentarfeltet.
altid åben for flere kommentarer, likes, selvfølgelig, visninger, del gerne videoerne. Hvis I vil have noget at grine af, selvfølgelig, så gør jeg bare det. Igen, som vi siger, jeg er ikke verdens bedste til det her spil. Jeg gør, hvad jeg kan. Ja, jeg forlod det selvfølgelig først. Hvad skal det være? Top Bangalore. Jeg kan bare godt lide grunt. Hvad siger jeg? Jamen, der er double time. Taking fire while sprinting makes you move faster than pre time. Okay, cool nok. Og smoke launches og roll of thunder. Og det arbejder på, det er selvfølgelig på nogle af de her lidt nyere avatars eller personer. Det var stop. Så det er selvfølgelig, det handler om bare at komme op i level, ikke? Whatever. No, ping them now. Check, got one spotted. Ooh, der lang vej. Let's explore this way. Target spotted. Come now. Got one here.
spotted. Kom nu. Det er så en ting, jeg synes, der er irriterende ved det her spil, det er alle de her forbandede, kan man sige, animationer, der skal til. Er det ikke? Hvorfor få dem? Jeg kan bare lige bruge den her og sige bøh. Care package touching down. They usually carry rare platforms. Thank you. Let's check out over there. Nej, hvem er det, der laver? Dræb den ingeniør, der bygger det lort der. Let's check out over there. New kill leader. Watch your six. It looks small. Please go by the thing. Contact with target. Getting shot at. Reloading. You
rigtigt. Au. Nå. Det virker til, at jeg skal øve mig lidt mere. Det gør da pænt næst, det her. At få så mange tæsk. Men jeg håber som sagt, at vi vil fortsætte med at følge videoerne. Også de andre videoer, jeg har uploadet selvfølgelig her på kanalen. Smid en masse likes. Smid en masse kommentarer. Husk at trykke på klokken. For at være sikker på at få oplysninger om, når der kommer nyt indhold på kanalen. Så vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.